Harald Gråfeldt havde herredømmet i Norge. Han var en søn af Harald Hårfagres søn, kong Erik Blodøkse. Hans mor hed Gunhild og var en datter af Øsser Tode. De havde deres sæde i Kongehelle. Det rygtedes nu, at der var kommet et skib til Wien, og da Gunhild fik dette at vide, spurgte hun efter, hvad for islandske mænd der var på skibet. Der blev sagt hende, at det var Herud, en brodersøn af Øsser. Hun sagde, ja, jeg kender sagen. Han har uden tvivl i sind at hente sin arv, men der er en mand ved navn Sode, som har den i sin varetægt. Derpå kaldte hun på sin skosven, som hed Ømund. Jeg vil sende dig til Wien, sagde hun, hen til Øsser og Herud. Sig til dem, at jeg indbyder dem begge til mig i vinter, og sig, jeg vil være deres ven. Og hvis Herud vil rette sig efter mig, så skal jeg sørge for den sag med hans gods, samt hvad han ellers trænger til, og anbefale ham hos kongen. Skosvenden drog afsted og traf dem. Straks da de fik at vide, at det var Gunhilds svend, tog de vel imod ham. Han sagde dem hemmeligt sit ærne, og de overlagde derpå i løn med hinanden. Øsser sagde til Rut, mig synes, frænde, at her ikke er meget at betænke, til jeg kender Gunhilds sindelag, så frem vi ikke vil komme til hende, vil hun jage os ud af landet og fratage os alt vort gods med vold. Men hvis vi tager til hende, så vil hun vise os alt den hæder, hun har lovet. Ømund drog hjem, og da han var kommet til Gunhild, sagde han hende udfaldet af sit ærne, og at de ville komme. Det var at vente, sagde Gunhild. Herud er en forstandig og brav mand. Pas nu vel på, når de kommer til byen, og sig mig det. Herud og Øsser tog hen til Kongehelle, hvor deres frænder og venner kom dem i møde og hilste dem kærligt. De spurgte, om kongen var der i byen, men svarede dem ja. Derpå mødte de Ømund, som bragte dem en hilsen fra Gunhild, og derhos sagde dem, at hun for folkesnaks skyld ikke ville indbyde dem, før de havde været hos kongen, for at det ikke skulle lade, som om hun var så forhippet efter dem, men hun skulle nok sørge for deres bedste, som hende synes, også at Herud skulle tale dristigt, når han kom til kongen, og bede om ophold ved hans hirt. Her sender dronningen dig til lige, sagde han, en klædning, som du skal have på, når du går til kongen. Derpå vendte Ømund tilbage. Næste dag sagde Herud til Øsser, lad os nu gå til kongen. Jeg lader os det, sagde Øsser. De gik da 12 til sammen, nemlig med alle deres frænder og venner, og kom til hallen, da kongen sad ved drikkebordet. Herud gik først og hilste kongen. Denne betragtede opmærksom den velklædte mand og spurgte om hans navn. Han navngav sig. Er du en islandsk mand, sagde kongen. Han svarede ja. Hvad drev dig da til at komme til os? Herud svarede, lyst til at se eders højhed, herre, og desuden har jeg en vigtig arvesag her i landet, i hvilken jeg trænger til eders bistand, hvis jeg skal få min ret. Hver mand har jeg lovet at holde ved lov og ret her i landet. Men hvilke flere ærner har du vel hos os? Herre, svarede Herud, jeg vil bede eder om ophold ved eders hirt, og at blive eders mand. Kongen tag dertil. Gunhild greb ordet og sagde, mig synes, at den mand gør eder et ærefuldt tilbud, til jeg tror, at hvis mange sådan mænd var i hirten, der ville den være velbesat. Er det en kløgtig mand, sagde kongen. Både klog og fremstræbende, svarede hun. Det lader til, vedblev kongen, at min mor ønsker, du skulle få den navnebod, som du er, tror, men for vor værligheds skyld og efter lands sæd, så kom til mig om en halv måned, og så skal du blive min hirtmand. Men min mor skal imidlertid sørge for din underholdning, og meld dig så til den tid hos mig. Gunhild gav derpå Ømund befaling til at følge dem til hendes bolig og beværte dem vel. Han fulgte dem da hen til en stenhal, som var tjælet med de farverste tæpper. Der var også Gunhilds højsæde. Der sagde Ømund, nu vil det sandes, hvad jeg sagde dig om Gunhild. Her er hendes højsæde, og du skal sætte dig deri, og du skal beholde dette sæde, endog når hun selv kommer. Derpå beværtede han dem, og de havde kun siddet en kort stund, før en Gunhild kom. Herud ville springe op og gå hen i møde, men hun sagde, bliv siddende, og du skal beholde dette sæde, lige så længe du er hos mig. Derpå satte hun sig hos Herud, og de drak sammen. Om aftenen sagde hun, du skal ligge på loftkammeret hos mig i nat, vi to sammen. I skal råde derfor, svarede han. Derpå gik de til sengs, og hun låsede straks kammeret indenfra, og de sov der om natten, men om morgenen begav de sig igen til drikkestuen. Og hele den halve måned lå de således 1-2 på loftkammeret, hvorpå Gunhild sagde til de mænd, som hun havde der, at det ikke skulle gælde mindre end deres liv, hvis de fortalte nogen om hendes og Ruts forhold. Herud gav hende 100 alen havnevadmel og 2 varekapper, for hvilken gave Gunhild takkede ham. Herud tog derpå afsked, efter han først havde kysset og takket hende, og hun bød ham farvel. Dagen efter gik han til kongen med 30 mand i følge og hilste kongen. Nu vil du vel have, Herud, at jeg skal holde, hvad jeg har lovet dig.
Derpå blev han hiret. To keep listening to this audiobook, I've left you a link in the description so you can do it at no cost thanks to Audible's 30-day free trial.